Hej alle sammen, og velkommen til T's Talk Show. Nå, men jeg kan ikke lige have spekuleret over før showet, at det nok ikke er så fedt at bo i Kina og hedde kylling. Og så en lillebror, han hedder Ling. Nå, men lad os tage det seriøst. Bare for en gang skyld. I dag er temaet tornadoer. Og derfor har vi inviteret Nana, tornadoeksperten. Hej Nana. Jeg tror alle sammen, vi gerne vil vide, hvordan tornadoer bliver skabt. Okay, en tornado bliver skabt af få byer, som begynder at rotere i en kraftig vind, og så rammer det jorden. Tak. Nå, men jeg har et spørgsmål mere til dig. Det pludselig er du bare ved en dværg. Nå, hun er en dværg. Okay, godt. Det er godt med nogle jokes ind i det her. Den der dårlige joke, jeg skulle til at sige, det betyder fandme ikke at sige nu, det var så skide dårligt. Nå, tilbage til det rigtige lort. Vi alle sammen gerne vide, hvad for nogle de største tornadoer, der har været. 48 tornadoer på 2 dage. De lavede et 4.000 km langt spor i 13 stater. Hvor i landet var det? Jeg har hørt noget om det rigtigt. Jeg tror, det var i USA. Ja, det var i USA. Hej. Hej far, det er Peter. Peter, hvad helvede? Hvad fanden laver du, Peter? Jeg vil bare gerne vide, om der har været tornadoer i Danmark. Nå ja, godt spørgsmål. Det er sgu da rigtigt. Peter, du skal ikke have ringet til mig. Det er fucking pinligt. Men far. Hold din kæft, Peter. Ja, har der været tornadoer i Danmark på den lille sønner? Det har Peter. jeg. Har der? Ja. Det var vist nyttig viden. Så siger vi tak herfra. T's Talk Show!